Jeg optager nu. Vi kører bare. Kom bare. Bare kør. Ja. Den er optaget her, fordi Andreas, ham der står deroppe, han jagter os som medic. Hvad så? Bare kør mod byen. Og vi fortsætter ind til byen, og du kan stadig se, at han følger efter os lige om lidt. Gavler så meget. Det er fandme nedere. Ja, han har holdt. Og se, han følger. Nu vender han om og flytter efter os. Nu følger han efter os. Wow. Og fedt. Det er en anden godt. Han er ved med at følge efter os og scouter til politiet. Han sidder og snakker med mig over Skype. Sidder og snakker sammen over Skype og scouter os. Ja, har du. Super. Bare stå stille, eller hvad? Ja, det gør jeg også. Og man sige, du må gerne lige tage skridt på, bare lige hurtigt rykke dig lidt. Se, han hænger stadig lige der siden af os.